Danmark har siden 1990'erne haft stor succes med krimiserier. Nogle af disse serier bidrog til et bredere internationalt gennembrud for dansk og nordisk krimi under betegnelsen Nordic Noir. Vi har valgt at fokusere på den danske krimiserie Forbrydelsen, da den her serie indeholder mange træk, som gør sig gældende for Nordic Noir-genren. Forbrydelsen er en dansk krimiserie, der blev skabt af Søren Sveistrup og blev sendt første gang i 2007. Føljetonserien består af 3 sæsoner i alt, og serien blev hurtigt en international succes. Handlingen centrerer sig om efterforskningsarbejdet i forbindelse med et mord i København. Hovedpersonen er kriminalkommissær Sara Lund, og serien følger hende, mens hun leder efter svar på et komplekst mord, der involverer politik, magtspil og hemmeligheder. Hver sæson af Forbrydelsen fokuserer på en enkelt kriminalsag. Nordic Noir deler fællestræk med den bredere noir-stil, hvor gennemgående elementer som mørk atmosfære, kriminalitet og komplekse karakterer er gældende for dem begge. Dog indeholder Nordic Noir yderligere nogle særprægede træk, der adskiller sig fra den traditionelle noir-genre. Naturen og landskabet er et af kendetegnene for Nordic Noir, hvor genren udnytter den skandinaviske og barske natur, hvor det regnfulde og grå vejr udnyttes til at etablere en stemning. Alle de her træk etableres allerede i introsekvensen, som ses her, hvor den dystre stemning lever op til stilens krav. Her vises f.eks. et klip af fingeraftryk, som er med til at illustrere seriens kriminelle tema, der også gør sig gældende for genren. Denne mørke og dystre stemning bliver yderligere understøttet i første afsnit, hvor vi fra starten bliver oplyst om, at handlingen foregår i november, og der optræder hurtigt et klip af vejret, som er gråt og regnfuldt, hvilket kan ses her. Hele serien bærer præg af den her lave lyssætning, som skaber en melankolsk og deprimerende stemning. Normalt har krimien haft en tendens til at have mandlige hovedpersoner. De har tidligere været domineret af mandlige detektiver, forbrydere og politichefer. Dog er der i nyere tid sket en ændring, hvor det er kvinden, som har hovedrollen og er den førende efterforsker. Dette er også gældende i Forbrydelsen, hvor Sara Lund er hovedkarakteren, som tager sig benhårdt af arbejdslivet og er meget fokuseret, hvorimod hendes makker Maja ikke har det samme engagement og fremstår mere useriøs og familieorienteret. Denne fremstilling af Maja bliver tydeliggjort i første afsnit, hvor han står og spiser ostekugler, mens ham og Sara er ude og efterforske mordsagen. Hans sprogbrug er også uprofessionelt og hårdt, og alt det her får ham til sammen til at fremstå mere useriøs og afslappet end Sara. En fyr, der efterlader en luder med bare røv, så vil jeg gerne lige snakke med ham, ikke? Det er ikke den slags sager, vores afdeling normalt tager sig af. Nej, jeg er heller ikke skide normal, Blund. Altså, jeg skal bare snakke med ham. Hvis en prostitueret er blevet rullet uden at anmelde det, så er der som regel ikke så meget at snakke om. Nej, men det kommer sgu da an på, hvordan man spørger. Men altså, hvis du er skide travlt og på vej til Sverige, så fint. Da. Nej, lad os tjekke det. Nå, skide godt. Det er fint. Skide godt. Hej, hej. Vi ses, Peter. Et andet gennemgående træk ved Nordic Noir-genren er, at stilen ofte indeholder dybdegående sociale og politiske temaer og giver seeren et indblik i samfundsforholdene i de nordiske lande. Disse træk er også gældende i Forbrydelsen, hvor politik er et gennemgående tema. I forlængelse af dette optræder der et dobbeltspor i handlingsforløbet gennem serien, hvilket også er et gennemgående træk for genren. Vi følger på den ene side kriminalkommissær Sara Lund, som skal opklare et mord, der er sket på familien Birk Lunds datter Nanna. Denne familien følger vi også tæt gennem hele sæsonen. Vi kommer helt tæt på familien, efter deres datter Nanna bliver fundet død i en bil, og mærker, hvor hjerteskærende oplevelsen er for forældrene. Denne forfærdelige episode bliver forstærket af den triste underlægningsmusik, som dominerer scenen. Er det min datter? Er det min datter? Er det min datter, det her? Er det det?
Ved siden af dette handlingsforløb møder vi toppolitiker Troels, som er i fuld gang med en valgkamp. Der er dermed et dobbeltspor, hvor i det ene spor skal forbrydelsen opklares, og det andet spor skal valget vindes. Forbrydelsen og politikken udgør derfor to parallelverdener, som smelter sammen gennem plottets udvikling. Politik er ofte ikke et helt emne i dansk tv, men er ofte moment for et andet tema. Dette ses ligeledes i forbrydelsen, og det er dermed et typisk træk for dansk tv. Ud fra disse observationer kan vi udlede, at de karakteristiske træk ved Nordic Noir er den dystre og melankolske atmosfære, der ofte afspejler sig i både natur og samfund. De mørke og grå vintermåneder er et bærende element for fortællingen. Yderligere optræder der et opgør med den traditionelle kønsopdeling i krimigenren, hvor vi i forbrydelsen ser en kvindelig hovedrolle i stedet for en mandlig hovedrolle. Et tredje karakteristika for genren er en dobbelthistorie, hvor vi følger mordopklaringen samtidig med borgmestervalget i forbrydelsen. Denne politiske del af serien er et gennemgående træk for dansk krimi og skaber en forståelse for nordiske samfundsstrukturer.